til. Jeg ved nemlig godt, hvad jeg får i julegave af min mor og far. Jeg får en cykel. Jeg har set, de har gemt den nede i brændeskuret. Den er flot, men det er bare slet ikke det, jeg ønsker mig allermest. Jeg vil meget hellere have sådan et guldhjerte, sådan et til at hænge om halsen. Kan du huske det, jeg tabte ud på landet i sommer, Bamse? Bare jeg får sådan et. Maria? Ja, far? Skal du med at købe julegave til mor? Forretningerne lukker snart. Ja! Så er det nu? Ja, ja. Jeg kommer nu. Jeg bliver altså nødt til at give dig noget mere tøj på, Bamse. Ellers bliver du bare for købet, ikke? Det har jeg også selv lavet i cyklen. Ja, nu kan du ikke fryse. Det er lidt for stor. Er den lidt for stor? Så varmer den. Ja, jeg kommer nu. For første gang, da Jesus han blev mødt. Ah! Og Josef, ja, og Maria var den nat i Bethlehem. Men skønt hun skulle føde snart, var der ingen plads til dem. Ah! Og der var sang og fløjt og slang. Og fyrgange var jeg set. Hvordan du bor. Kunne du så ikke også tænke dig og se, hvordan jeg bor? Kom med en tur ud på landet og se. Jo, det kunne jeg da godt tænke mig en gang. Ja, ved du hvad? Gør dig klar. Vi tager afsted med det samme. Nu? Ja. Jamen nej, det er jo juleaften i aften. Det kan vi da ikke nå. Jo, vi kan godt komme tilbage inden juleaften. Der er lang tid til endnu. Nå, så vil jeg godt. Fint! Ja. Gør dig klar, så tager vi afsted. Jeg har min hue på endnu. Ja, du må hellere få dit halsterklæde igen. Nå ja. Fordi jeg har det allerede. Meget bedre. Ej, det var godt. Det er også et, som Maria har strikket. Skal du bare se. Skal jeg hjælpe dig? Det behøver du ikke. Det har jeg lært. Så. Flot. Så. Ja. Så er jeg klar. Kom, Bamse. Bamse. Ja. Kan du forresten flyve? Flyve? Bamse kan ikke flyve. No. Vi plejer altid at køre tog ud på landet. Jamen, det er altså meget hurtigere at flyve. Det tror jeg ikke. Ved du hvad? Kravl op på min ryg, så flyver jeg med dig. Tror du godt, du kan holde til det? Altså, hvis jeg får én pebernød til, så tror jeg godt, jeg kan. Tror du ikke heller, du må tage to for en sikkerheds skyld? Jo, tak. Værsgo. Afpas lige på min krone. Snevær! Jubi! Nej, ikke jubi. Det er ikke farligt at flyve snevejr. Man kan ikke se noget, når man får sne i øjnene. Nu? Hvad? Det her begynder at blive farligt. Jeg tør ikke flyve mere. Hva? Vi er nødt til at mellemlande. Nej, pas på, du flyver lige ind i den der mur. Jamen, så hold fast. Nej, pas på. Hold fast. Au, min numse. Jeg fandt den på marken i sommer. Ikke smuk og blank? Så kan vi jo lege gættelej. Hvis han får lov at gætte tre gange, så siger I ikke noget, hvad? Kom ind! Bamse, ræk mig lige poten. Nej, det skal være håndepoten. Værsgo, Bamse. Det er til dig, fordi du har reddet mit liv. Hvad tror du, det kan være? En pebernød? Nej! En rosé? Nej! Så er det måske en sten. Nej! Hvordan må jeg kigge? Ja, du må kigge. Så kigger jeg kun med det ene øje, ikke? Du må gerne kigge med begge øjne. Jamen, det er jo guldhjerte. Værsgo. Og tak, fordi du har reddet mit liv. Det er det smukkeste guldhjerte, jeg nogensinde har set. Ja, det er jo tak. Det er jo tak, det er værd i sommer. Tak skal du have.